Kamstrup er en af verdens førende producenter af intelligente forbrugsmålere. Virksomheden har i de senere år oplevet en kolossal vækst og har valgt mere transportrobotter på grund af den høje fleksibilitet. Der er flere og flere kunder, der køber vores produkter. Og der har vi så kigget på, hvordan kan vi optimere vores produktion, sådan så vi, mens vi producerer, kan skalere vores produktion og øge vores volumen. Og derved er mere blevet interessant, fordi vi der kunne udbygge vores kapacitet på løsninger og på teknik, mens vi har produceret. Så vi har ikke haft nedetid i produktionen på grund af øget automatisering og indbygning af robotceller. Der kører nu 3 MIR transportrobotter som bindeled imellem forskellige produktionslinjer og celler. Det er en ny måde at producere på, der gør det muligt for Kamstrup at skalere op helt uden stop i produktionen. Vi bruger MIR til at være et konvejerbånd. Vi bruger den til at transportere vores halvfabrikater og vores færdige emner. Men det er fra produktionscelle til produktionscelle og fra linje til linje. Der er ikke nogen mennesker indblandet i de produkter, vi producerer, hvor vi kører høj volumen. Det vil sige, at vi er meget afhængige af, at MIR'en kan aflevere emner til en robot, som igen kan levere emner til MIR'en, når den skal transporteres et andet sted hen. Så vi er utrolig afhængige af den fuld automatiserede løsning. Kamstrup har haft et godt samarbejde med MIR i processen med at få integreret de mobile robotter på fabrikken. Det er gået rigtig godt. Vi har haft en stor iteration i gang med MIR og os selv, hvor vi har leveret en masse know-how i forhold til, hvordan vi vil producere emner. Og MIR har leveret deres evner i forhold til at kunne flytte fleksibelt. Så vi har haft et stærkt samarbejde omkring løsningen. Forud for beslutningen om at anskaffe MIR, testede Kamstrup MIR op imod en anden transportrobot. Valget faldt på MIR, fordi den var mest pålidelig. Vi kører 24 timer i døgnet, 5 dage om ugen. De skal selvfølgelig have noget strøm en gang imellem, men de er lavet op dynamisk, således det ikke er hver dag kl. 11, de skal hen og lade op. De har ikke et fast fokuspause, for eksempel. Men til gengæld så lader de op, når der er hul i deres ordreplanlægning, eller når de er nede på et kritisk niveau og skal lade op, selvfølgelig. Medarbejderen har taget godt imod MIR. Den er let at omgås. Og med fortsatte vækstplaner, bygning af en helt ny produktionshal til intelligente målere, så vil endnu flere medarbejdere lære MIR at kende. Den fleksibilitet, vi har lært, vi kan få ved at bruge MIR'en, den kører vi videre med i et nyt produktionssetup, i en ny produktionshal. Så på den måde siger lidt om, hvordan vi vil bruge det fremadrettet. Vi vil bruge den fleksibilitet, fordi vores produktflora, variantfloren, den vokser så meget.